Velkommen til Mary Mixing Cocktails. I dag skal vi lave noget Basil-lish cocktail. Basil-lish. Nu hvor vi skal lave noget Basil-lish sour cocktails, så synes jeg lige, jeg skal have en lille Basil-lish i mit hår. Hvis den gider være der. Det gider den ikke. Okay, det gør vi ikke. Så det første vi gør, det er, at vi starter med nogle basilblade. Og så skal vi have noget London Botanical i. Yes. Mere. Og så skal vi have noget sukkersirup. My favorite. Lidt mere. Okay, jeg stopper. Og så skal vi have noget lemon. Sådan der. Så er vi ved at være der. Så skal den lige pyntes. Mega lækker. Skål, venner.